Der er sådanne mærkelige ting i de orbitale manøvrer, især i de gravitationelle manøvrer ved flyvninger til månen, hvor man laver unødvendigt komplekse baner. Jeg vil vise et eksempel på min simulator. Linjerne foran månen foran rumfartøjet er vektorer for retning og størrelsen af hastigheden. Det vil sige, jo større vektor, jo højere hastighed. Efterhånden som den nærmer sig månen, vil den blive afbøjet mod månen og på et tidspunkt begynde at accelerere. For nu har rumfartøjet udført en gravitationel acceleration efter at have passeret forbi månen. Problemet her er, at man skal styre fartøjet meget præcist, så det rammer det nøjagtige sted på det rigtige tidspunkt, for selv en forsinkelse på et par sekunder vil allerede påvirke flyvebanen. Den har udført 2 gravitationelle manøvrer. Den ene, korrekt og normal, er flere omløb omkring jorden for at opnå højere hastighed og flyve væk fra den med god brændstoføkonomi. Derefter nærmer den sig månen og flyver meget tæt forbi den. Det giver den ekstra acceleration, det er et klassisk gravitationelt manøvre, og den bevæger sig ud på en stor ellipse. Og derefter er alt beregnet så præcist, at den fra denne ellipse går direkte ind i månens bane og ankommer til den. En fantastisk manøvre, en fremragende manøvre. Giver det nogen mening? Nej, det gør det ikke. Når den nærmer sig månen, så går den igen ind i en almindelig bane. Det samme kunne man have opnået, bare da den nærmede sig månen første gang. Præcis det samme. Man skulle bare nu have foretaget den korrektion der, og ikke haft en så kraftig tilnærmelse. Og på samme måde ville det have været meget nemmere at gøre det med det samme. Generelt er det sådan, at alle apparater hovedsageligt flyver derhen på den måde. Men japanerne og nogle andre også, de vælger denne mærkelige måde at udføre en ekstra meget kompleks, meget beregningstung og meget risikabel manøvre på. Sådan er det. Meningen med denne manøvre er meget tvivlsom. Brændstofbesparelsen er 0, hvis ikke ligefrem det modsatte. Vi bruger mere brændstof, og risiciene er større. Fordi på denne bane skulle apparatet med sikkerhed foretage endnu en korrektion for at ramme præcist mod månen, for at ramme månen på denne måde. Det er meget svært. Selv hvis du laver en lille fejl, bare en tiendedel, nej endda en hundrededel af 1 grad eller i accelerationen, så flyver du et helt forkert sted hen. Hvorfor er der brug for en fjern gravitationsmanøvre ved månen, hvis rumfartøjet alligevel kommer ind i månens kredsløb med en normal forudsigelig kredsløbshastighed? Sandsynligheden for at miste et rumfartøj under sådanne manøvrer er enorm, mens udbyttet er 0.